God søndag. Det er en del af mit Netflix-video. Jeg ser stadig Star Trek. Mit morgenvideo uploader stadig. Og det der John venter på bedre tider og sådan noget. Jeg skal fat i et bedre actionkamera end det her gamle her. Så klokken er 20:10 nu. Så jeg nåede, jeg har brugt snart 2 år på det her, men der er så 600 episoder. Jeg nåede til 12. Ja, episode sæson 7, episode 12. Men det er sådan et evighedsprojekt. Jeg bliver hverken færdig i dag eller morgen, eller fordi det er meget en time hver. Så jeg kan nå 2-3-4 stykker i dag, og så 2-3 i morgen, og så kommer til at tage hele næste uge også. Så men nogle af dem er meget gode, men nu har jeg så også ikke set på andet. Men der er den sidste, der er den der Voyager, jeg er selvfølgelig nysgerrig på, hvordan den var, jeg brugt så lang tid på. Og se den der renovering er udskudt til år 2025. Vi er snart midt i marts måned nu snart. Så kunne godt gå i gang til den der åndssvagt Voyager, Star Trek Voyager. Få den set, og så få gjort den færdig i løbet af 2 måneder eller så. Nej, prøv at se om jeg kan nå se den færdig i løbet af slutningen af april, inden maj måned. Få den set færdig, den der Voyager, gør det samme, som jeg gjorde, bare ligger klog, fordi jeg kan ikke rigtig gøre noget alligevel, fordi jeg har alt det der gæld. Jeg har det der gæld hver eneste måned, og til april har jeg kun 1400 kroner tilbage. Af min førtidspension, der er jo stadig iskoldt og sådan noget. Så selvom jeg havde penge, jeg kunne ikke købe gummibåde nu og sejle rundt i Københavns Havn i april måned. Så skal man da i hvert fald have sådan en der vintervåddragt, sådan en dykkerdragt på, der kan tåle ned til 0 grader. Så der er også ikke sådan rigtig forår, lun forår, sådan før maj måned. Så de næste mange måneder og hele min sommer, det bliver bare sådan noget med at afdrage gæld og gæld og gæld og gæld hver eneste måned der. Så, og jeg skal flytte og alle mulige ting, og så er jeg også. Så jeg vil lige lægge mig nu, og jeg har lavet det der video, min det der modem er langsom, jeg tror jeg skal genstarte, så gider vi ikke lige nu. Så jeg nåede til episode 12 af sæson 7. Men der er den der Voyager. Så nu klokken snart 10:30 der, så jeg vil lige lægge klog på det her.